Hvad sker der, når man har lyst til sex? Alle mennesker føler noget forskelligt, når de får lyst til sex. Nogle drenge får rejsning, erektion. Det sker, fordi blodstrømningen i kroppen ændrer sig og begynder at løbe hurtigere rundt, og blodkarrene i penis udvider sig, så der kan komme mere blod op i penisen. Derudover så bliver det også sværere for blodet at komme ud af penis igen, hvilket gør den stiv og hård. For piger er det lidt anderledes. Nogle piger bliver våde i underlivet, lubrikation. Det er fordi, at blodtrykket i skeden bliver højere, og der kommer blod i klitoris, som også gør, at den bliver mere følsom. En del af blodet bliver presset gennem skedevæggen og er en gennemsigtig væske. Det sker helt af sig selv, og det gør hverken ondt eller er farligt. Hvordan kommer lysten? Lysten til sex kan komme af flere årsager. Det kan være den spontane lyst eller den responsive lyst. Den spontane lyst til sex kommer af sig selv, og man kan ikke identificere, hvor lysten kommer fra. Den responsive lyst kommer af noget, der kan tænde en, som for eksempel en berøring. Når man ikke har lyst til sex, kan det ændres, hvis man bliver rørt af en anden på en intim måde. Nogle gange kan man ende i situationer, hvor en person har lyst til sex, og den anden ikke har. Og der skal man altid huske at mærke godt efter at sige fra, hvis man ikke har lyst. Lysten til sex strømmer fra den ubevidste del af hjernen hen til den bevidste del af vores hjerne hele tiden. Den bevidste del af hjernen er primært frontalpandelapperne, der ligger lige bag vores pande. Vores adfærd kan give signaler til den dybere del af hjernen, at kroppen muligvis skal gøre sig klar til at have sex. Lysten kan være tanker, følelser og noget fysisk ved kroppen. Samtidig med at have lysten kan man også blive ophidset. At være ophidset er ikke det samme som lyst. Ophidselse er noget, der sker rent fysisk ved kroppen som en refleks. Man kan blive ophidset med og uden signaler fra hjernen. Det betyder, at man sagtens kan være ophidset uden at have den seksuelle lyst. Der er forskel på, hvor højt ens lystniveau er. Ens krop er bygget anderledes, og genetik kan godt have indflydelse på, hvor højt ens lystniveau er. Vi kan blive tændt seksuelt af de mindste små ting, især hvis vi i forvejen har lysten simrende i kroppen og som en del af vores bevidsthed. Til gengæld kræver det en større indsats at vække lysten i perioder, hvor kontakten til vores seksualitet er sat lidt på vågeblus. I hvert fald for kvinder, siger Christina Tataksuk, som er seksolog og parterapeut. Seksuel ophidselse kan man også kalde for liderlighed eller være horny. Når kvinden bliver ophidset, øges blodtilstrømningerne til kønsorganerne. Blodtilstrømningerne gør, at ens kønslæber og klitoris kan få fylde og svulme op. Man kan mærke det ved f.eks. varme, prikken, dunken og en øget følsomhed i kønsorganerne. På grund af den øgede blodtilførsel bliver ens skede fugtig af den væske, som bliver presset ud i skeden. Skeden og kønslæberne bliver mørkerøde. Når man er ophidset, svulmer ens skedevæg op, og der kommer mere plads i toppen af ens skede. Livmoderen løftes opad, og den forstørres, uden at man kan mærke det. Lige inden en orgasme trækker klitoris under forhuden og bliver meget følsom. Udover det kan man opleve, at man trækker vejret hurtigere, og ens blodtryk og puls stiger. Man kan også opleve, at man sveder, ens pupiller udvider sig, og måske kan du mærke, at din hud bliver lidt mere rød. Ens bryster kan blive større, og ens brystvorter kan blive stive. Evnen til at blive ophidset kan påvirkes af forskellige ting. F.eks. mængden af kønshormoner, i hvor stor grad man bliver stimuleret, og man bliver stimuleret på en rar måde. Når drengen bliver ophidset, sker der en blodtilstrømning til kønsorganerne, hvilket gør, at drengen kan få rejsning. I større grad af ophidselse vil testiklerne begynde at trække sig sammen, og det kan på grund af nervesignaler til kirtler i prostata produceres præsæd, som er en klar tykflydende væske, der kommer ud af urinrøret ved penishovedet. Når drengen får orgasmer, kan de opleve, at de ikke får udløsning samtidig med orgasmen, og de kan også opleve, at de kan få udløsning uden orgasme. De fleste oplever, at de får orgasme og udløsning på samme. Efter en orgasme falmer klitoris og kønslæberne i farven, og de trækker sig tilbage til normal størrelse, når kroppen er helt afslappet. Skedens fugtighed forsvinder, og typisk set bliver man træt efter sex, eller kvinden kan blive mere følsom og have lettere ved at græde. I hjernen sker der en kemisk proces. Mange af de stoffer, der hjælper mod depression, neurotransmittere såsom dopamin, oxytocin og serotonin, bliver udskilt fra hjernen under sex. Der bliver også udløst noradrenalin, som udvider og trækker blodkar sammen, hvilket gør kønsorganerne mere følsomme under seksuel stimulation. Efter en orgasme frigives oxytocin, kærlighedshormonet, som kan styrke samhørighed og intimitet.
Oxytocin udskilles fra en lille kirtel i hjernen kaldet hypofysen. Hormonet er i vores belønningssystem sammen med dopamin og kan give en tilfredsstillende følelse. Derfor kan man få en glad følelse efter sex. Hvad hvis man ikke har lyst til sex? Den indre grund til, at man ikke har lyst til sex, er sygdom, stress, overgangsalder, hormonelle ubalancer eller små børn. Men det, der sker inde i kroppen, hvis man ikke har lyst til sex, er en lille ting op i hjernen, der hedder det ventromediale præfrontale cortex, forkortet VPC. VPC er en slags ting, som gør, at vi er ordentlige og holder sig til reglerne, eller hvordan man skal se ud eller have sex på. Det kan godt presse en selv, hvis man har meget af VPC. Det kan være med til at slukke vores sexlyst. Men hvis man kan få slukket den lille ting op i hjernen, så kan man få den her sexlyst tilbage. Og lidt hvordan man slukker den, er lidt at tænke på, hvad ens forventninger er til sex, og bare tage det og krølle det sammen og smide det i skraldespanden. Hvis vi kigger lidt på statistik, så har 50% af danske unge haft deres debut, når de cirka var 16 år. Andre har haft sex allerede, da de var 13 år. Nogle har ventet til de var 20 år, og næsten 10% har stadig ikke prøvet at have sex, når de fylder 24. Man behøver ikke at have sex, og det er helt normalt. Alt det, vi har talt om, er bare fakta og hvad vi ved, men sidst på dagen er det dig, der vælger, hvad du vil med din krop, og det er okay at sige nej.